Kids. Bøger til små læseheste. I dag der skal vi have en uh, historie mere fra Herr Mad Alfabet. Og Louis, nu skal jeg lige høre dig. Er du tørstig i dag? Er du sulten? Kan du godt klare et stykke med, med O? Et stykke med O? Kom, Louis. Den der, her, du har fundet dig. Kunne du lugte? Det? Mm, det er nemlig ikke bare en hvilken som helst bog. Det er nemlig O for ost. Så nu skal du hjælpe mig med at åbne bogen, Louis. Super. Nu kommer bogen om ost. Herr Stroganoff kunne godt tænke sig en lille pause, og der er heldigvis ingen gæster i restauranten, så det passer fint med en lille kop kaffe, ved køkkenbordet. Men nu lyder der en piben. Bare en lille en. Er her nogen? spørger herr Stroganoff. Og det er der. En lille mus i et musehul bag fryseren. Der skulle vel ikke være lidt ost? spørger musen. Hvilken slags ost skulle det være? sukker herr Stroganoff og opgiver sin kaffepause. Musen siger, jeg kan lide ost med små huller, ost med store huller, ost uden huller og ost med blandede huller. Mm. Nå, det tror jeg godt, jeg kan klare, siger Herr Struganoff. serverer en ret gul ost med ret pæne huller på en lille tallerken. Er katten gået, Ved musen vide, og det er den. Smager osten, spørger Herr Struganoff. Om oh, den gør, Jubler musen. Nå, det var en sød lille mus, var Louis. Jeg tænker måske, at han giver den lidt ost hver dag, var han der Strogenoff, Han virker i hvert fald til at være en rigtig, rigtig, rigtig sød mand. Kan okay, I have en god dag. Vi ses.